Du lytter til P4 Weekend. Godmorgen, Bornholm. Vi er i fuld gang med en solbeskinnet lørdag med datoen den 15. august, hvor klokken den er næsten 9 minutter over 8. Jeg hedder Anne Brosvang, og det er mig, der har fornøjelsen af at være din vært den her smukke morgen. Vejret det er flot, og måske har du fri, og det kunne jo være oplagt at læse en god bog på sådan en dag. Men hvis du tænker, hvad skal det være? Så kan du blive hængende lige her på kanalen. For om lidt, der taler jeg med forfatteren til en ny krimi, der netop udkom i går. Normalt er det jo ganske fredeligt og dejligt her på Bornholm, og rundt omkring i landet er Bornholm kendt som Solskinsøen, Klippeøen, Øen i Søen og ja, sågar Ønskeøen. Altså navnet, der også lyder ganske harmløse og som et dejligt sted at være. Og alligevel så er der en række krimiforfattere gennem årene blevet tiltrukket af Bornholm og har gjort øen til omdrejningspunkt for diverse uhyggelige sager. Og med i studiet har jeg nu Søren Markvart Frederiksen, der debuterede som skønlitterær forfatter i 2016, og nu har udgivet sin fjerde roman, der er det nyeste skud på stammen af krimibøger, hvor Bornholm optræder. Og godmorgen til dig, Søren. Jo, tak skal du have. I går der udkom romanen De Underjordiske, som jeg sidder her med, en stor, god krimi. Ja. Jeg ved, at det er en grum og humoristisk krimi, og at den foregår her på Bornholm, men hvad kan du ellers lige fortælle om handlingen? Jamen, den handler om en politimand fra København, Rolf, som bliver træt af at leve i København, og så flytter han til Bornholm sammen med sin kone og sine to piger, for at få lidt fred og ro. Og det finder han jo ikke rigtigt, fordi inden længe så dukker der et brutalt mord op, hvor der er en ældre mand fra Hasle, der er blevet slået ihjel, ret brutalt, hvor hovedet er smadret med en hammer. Og så finder Rolf ud af, at han tænker, at det er et affektmord. Men så dukker der endnu et mord op, som en ældre kvinde fra ude fra Ekodalen, som er myrdet på samme måde, og så tænker han, der er en forbindelse. Og så skal han finde den forbindelse. Og det er faktisk sværere, end han lige umiddelbart tror. Ja, og så bliver jeg jo nødt til lige at spørge, fordi titlen er jo De Underjordiske. Hvordan optræder de også i den her krimi, eller hvordan? Hvorfor har den den titel? Jamen, De Underjordiske, de optræder ikke på den måde, at der er overnaturlige væsener i min krimi, men der er forestillinger om De Underjordiske. Der er en familie, som andre rundt omkring kalder for De Underjordiske, fordi de mener, at de er onde mennesker. De stigmatiserer dem, kan man sige, den her familie her, og kalder dem De Underjordiske, og frygter dem. Og så ved jeg jo, at altså den her, en del af bogen, det er jo det her sammenstød mellem øboere og tilflyttere, og generelt det her med ølivet. Ja. Det er noget særligt, og det kender du også selv til, da du kommer fra Lolland og bor i Nakskov. Og nogle af dine tidlige bøger har også taget fat i det emne. Hvorfor er det lige det emne er sådan et godt udgangspunkt for dine bøger? Jamen, jeg synes, øgesamfundet er fascinerende. Altså, nu har jeg jo, som du siger, jeg er født og opvokset i Nakskov på Lolland, men så har jeg boet 28 år i København. Og så for 5 år siden, eller er det 6 år siden, der flyttede jeg tilbage til Nakskov, som er et øsamfund. Og jeg synes, øsamfundet er spændende, fordi man, når man bor på en ø, så har man en relation til alle i samfundet. Dengang, hvor jeg boede i København, der boede jeg i sådan et kvarter for den øvre middelklasse, som var fuld af arkitekter og tandlæger og ministersekretærer, og jeg selv underviste på universitetet. Så man kan sige, det var sådan en meget hvid gruppe, hvor jeg kun var sammen med mennesker fra den samme klasse. Men efter jeg flyttede til Nakskov på Lolland, så har jeg sammen med alle mennesker i samfundet, lige fra høj til lav. Og det gør, at man skal, at relationer bliver lidt vigtigere. Man skal lidt passe lidt mere på med at stikke snuden for meget frem. Man kan hurtigt lægge sig ud med nogen. Og det er også taget lidt med i krimien her. Ja, det er det. Ja, ja. Men der, vi spiller lige et stykke musik. Det bliver Carbac North og Moments, og så vender vi lige tilbage til bogen lige om lidt. Jeg har stadig besøg her i studiet af Søren Markvart Frederiksen, der er forfatter, og i går udkom med krimiromanen De Underjordiske, en Bornholmer-krimi. Og som jeg sagde i oplægget lige før, så er der jo efterhånden en hel del krimiforfattere, der har gjort Bornholm til et dramatisk sted i deres bøger.
Altså, der er skrevet mange krimibøger om Bornholm. I år der har Pernille Boelskov også udgivet en ny krimibog om Bornholm, og Katrine Engberg har ligeledes brugt Bornholm i hendes krimi. Sidste år var det Sara Blædel, og før dem har blandt andre Jussi Adler Olsen indrevet Bornholm i sin Den Grænseløse. Og Søren Markvart Frederiksen, nu kan du ikke tale på de andres vegne, men hvorfor er Bornholm sådan et oplagt sted til en krimi, når vi ellers er omtalt som i Solskinsøen? Jamen, jeg tror, det handler om øens beliggenhed, og så at den er så anderledes fra det øvrige Danmark. Jeg tror, at det appellerer til fantasien. Ja, og hvad hedder det nu? Altså, det er jo Bornholm, du har skrevet om den her gang. Du har ellers holdt dig til din hjemstavn, ikke? Lolland, hvor at, hvad hedder det, der er... Hvor der er det her særlige ø-samfund, og det er der også her på Bornholm. Hvorfor valgte du at tage fat i Bornholm den her gang, og hvordan har du researchet dig frem til den stemning, som øboerne har her? Jeg kan godt lide personer, som... de personer, som jeg skriver om, det er personer, som føler sig fremmede. Og det kan jeg godt lide at beskæftige mig med, folk der føler sig fremmede. Og det er noget, som min hovedperson Rolf føler, når han flytter herover, fordi det er så anderledes for alt det, han kender. Og det er sådan set det hele, som virker anderledes på ham, lige fra klipperne til naturen til arkitekturen. Vi har boet i Allinge, de der skrå gader med de der tæt sammenbyggede huse, og hvor husene er bygget sammen med naturen. Alt det virker meget anderledes på ham, fordi han kommer fra han bor selv i et parcelhuskvarter, inden han flytter til Bornholm, hvor der er meget sådan rene linjer og lyst og luftigt og så videre. Så det virker meget anderledes på ham, også folks adfærd, og indimellem også deres sprog. Når han afhører ældre mennesker på Bornholm, så har han indimellem svært ved at forstå, hvad de siger. Så alt det virker sådan anderledes og fremmedgørende på ham, og han føler også, at han mislykkedes som efterforsker, fordi han ikke synes, han kan læse folk. Så tror du også, der er jo efterhånden en del tilflytter på Bornholm, ikke? Så når man sidder derude som tilflytter og læser den her bog måske, vil man også kunne genkende sig selv i nogle af de her situationer, tror du? Ja, det håber jeg da, fordi noget af det, som jeg bruger i min beskrivelse af min hovedperson, det er jo mine egne erfaringer med at flytte tilbage til Lolland. Til et ø-samfund, hvor man pludselig skal være en del af et helt samfund, i stedet for bare som da jeg boede i København, hvor man kun var sammen med sin egen kaste, så man pludselig skal være sammen med alle mulige mennesker og have en relation til alle. Så de oplevelser og erfaringer, som jeg selv har, dem overfører jeg og bruger på Rolf. Og så her til sidst, Søren Markvart Frederiksen, skal jeg lige høre dig. Kommer der mere Bornholmer-drama for din hånd i fremtiden? Ja, det er faktisk planen, at det er første bind i en serie om Rolf og hans oplevelser på Bornholm. Og jeg er i gang med den næste, og er faktisk også ude og lave lidt research til den næste, hvor jeg vil ude og lede efter et hus, som kunne være ramme om et gerningssted for den næste krimi. Jamen, vi må vente i spænding. Søren Markvart Frederiksen, forfatter til De Underjordiske, blandt andet, der netop udkom i går. Tak, fordi du kom forbi studiet her til morgen. Jeg siger tak for det, jeg må komme. Og hvis man kunne tænke sig at møde forfattere til blandt andet, eller til De Underjordiske her, så kan det lade sig gøre hos William Dams Boghandel i dag mellem kl. 11 og 12, hvor Søren Markvart Frederiksen han vil være til stede for at signere sin nye krimi.